kiss for you. Halløj, halløj alle sammen, damer og herrer, piger og drenge, hunde og katte, pingviner. Velkommen til det her fantastiske show af Stuntman Emil, verdens bedste stuntman. Det bad han mig om at sige, så. Hvad, Mikkel, det er jeg? Okay, så siger vi det, men altså, du sagde til mig, at jeg skulle sige det. At hvad? At du var verdens bedste, det sagde du til mig, at jeg skulle sige. Ja, men... Okay. Det behøver du ikke at sige. Jeg er bare verdens bedste. Okay, vi har verdens bedste stuntmand Emil Trier her, og han skal altså lave det vildeste parkour over til taget på huset der, og så sætte ild i den gyldne diamantblok. Lige præcis. Er vi klar, eller hvad? Er I klar, jer der ser med? Jeg er klar. Ja, jeg er klar i hvert fald. Er du klar, Emil? Emil, er du klar? Jeg er født klar. Fantastisk. Okay. Du starter bare, Emil. Så laver jeg sådan en action-musik. 3, 2, 1. Og nu regner det, Emil. Pas på, det kan være glat. Ja, gør det. Nu regner det ikke mere. Nej. Magi. Wow. Emil, du har ved siden af, Emil, huset, vores hus. Okay. Ja, det var der du brændte hul, Emil. Nå, jamen, så står vi jo herinde, så vi skal i gang med lockerblock, Emil. Nu kan vi tage den anden kiste der, så kan vi lige åbne den her bare lige for. Ja tak. Det er løg. Hej hej. Du troede lige du kunne. Emil ikke åbne nogen af dem der tæt på mig. Emil. Hey, jeg fik nogle støvler. Hey, der er lige noget vi gerne vil sige til jer. Og det er at der her den 1. juni altså er trier dag. Og det er noget som vi har arbejdet på i flere måneder. Og noget altså vi har arbejdet på det i så lang tid. Og vi glæder os så meget til det. Det er altså en dag i det her år her, hvor at I kan komme og møde os, hvor vi samler hele Trier-familien, og hvor at vi bare skal hygge os sammen, og I kan opleve mig og Emil og sådan noget der. Så det bliver så mega fedt, og vi glæder os så mega meget. Så der er link nede i beskrivelsen til, hvor at I kan læse mere om det. Det er bare inde på vores hjemmeside, og der bliver der også opdateret følgende sådan med information og sådan noget. Men vi glæder os så mega meget til det. Det er den 1. juni i Ballerup Super Arena, og ja, der kommer mere info inde på vores hjemmeside. Men vi ses! Nå, i hvert fald, så velkommen til Lucky Block i dag. Og er der en kanin der? Der er to kaniner. En lille babykanin lige der, Emil. Farvel, baby. Farvel, baby. Nå. Farvel, babykanin. Stadig ikke. Nå. Hvad sker der, Emil? Wow. Jeg kunne bare høre til at se. Ej, velkommen til noget mere Lucky Block. Det var dig, der blev Lucky Block meget sidste episode, Emil. Det var dig. Døde du? Sådan der. Men Emil, det var dig, der blev Lucky Block Master i sidste episode af Lucky Block. Og det synes jeg er ret godt gået. Nu er det min tur, okay Emil? Okay, mester. Og nu åbner jeg den her. Jeg åbner den på jordblokken der. Go! Jeg fik et TNT-svær eller hvad? Var det ikke et TNT-svær, det der? Det er et TNT-svær. Hvad kan den? Hej lille var. Det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Sådan der. Redstone rocket. Tag en raket til rummet. Oh my god. Emil. No way. Ja. Wow, nej. Er det en rumraket? Det er en ganske ægte rumraket. Mikkel. Hold da kigge på mig. Ja, jeg kigger på dig. Wow. Farvel, Emil. Ah! Emil, jeg flyver til månen nu, Emil. Det kan jeg se, Emil. Er det okay med dig? Det gør mig lidt bange. Nej. Vi ses, Emil. Hej. Hvordan kommer jeg ned igen, Emil? Havde du ikke faldskærm på dig? Jo, okay. Jamen, jeg smutter. Ej, det har vi ikke tid til, faktisk. Jeg er tæt på at falde ned, Emil. Jeg vil gerne tage screenshot af dig med et faldskærm. Okay, Emil, jeg kommer. Hop ned. Jeg ved ikke, hvordan man bruger en faldskærm.
så døde jeg bare lige med, ej. Det gik meget godt, synes jeg. Men raketten, den er stadig på vej deropad. Sådan der, okay. Fantastisk. Da, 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 da. Ej, så døde du af fall damage lige der. Okay, det var konge. Nå, vi skal sådan set åbne alle de... Ah! Sig mig engang. Hvad? Giv mig min hjelm, din dims. Hvad kaldte du mig, Emil? Ah! Holy moly. Okay. Jeg skal væk fra de der creeper. Hvad? Jeg spawnede op på raketten. Ej, gjorde du? Er du på vej op nu? Au! What? Hvad? Skal jeg tage til dig? Ah! Emil! Fantastisk. Okay, jeg hopper nu, Emil. Ej, hej. Hej, Emil. Vi er på en raket nu. Farvel, Emil. Ej, jeg faldt også ned. Nej. Okay. Ej, vi... Ej, det er ikke så... Emil, skal vi prøve at hoppe ud mod den gule der og se, om der er noget vand? Okay. Go! Og der er noget vand derovre. Hey, nu spotter vi hernede. Okay, fantastisk. Ej, Emil, vi skal altså i gang med at åbne vores Lucky Blocks nu. Ellers så kommer vi aldrig igennem det her. Jeg får en masse af sådan nogle... Lucky or unlucky? Den var unlucky, den der. Den var også unlucky. Hvad sker der? Hvad sker der? Ej. Nå, den var også unlucky. Okay, ved du hvad? Jeg tror simpelthen, at jeg holder mig til Astral Lucky Blocken. Det er, den er god. Sådan der. Det er den langsomste hest, jeg nogensinde har reddet på den her. Lad os bare sige det sådan. Sådan der. Okay. Hvad er det? No way. Future Creeper Hunter Bow. Prøv at se, hvad jeg har i min hånd. Emil. Så er det, hvad jeg havde i min... Emil. Hvad? Prøv at se her. Nå, hvad? Prøv at se, de der få skud, den skyder afsted. Prøv at se her. Ej, what? Jeg kan også holde den inden. Og jeg kan bare dræbe alle creeperne, hvor gik? Jeg skyder den. Den er jo direkte sindssyg, den her. Det virker som sådan en blaster-ting-agtig eller andet. Okay, den kommer du til med, Emil, desværre. Så der er mere Lucky Block. Okay, det lød lidt heftigt, det der, Emil. Nogle støvler der. Det var ikke dumt. Hvad så? Der er troldemænd, Emil. Er der troldemænd? Okay, jeg dræber dem, Emil. De bliver bare skudt langt væk. Der. Så der, okay. Fantastisk. Og hvad har du fået der, Emil? Emil, der er en TNT, der følger mig. Jeg har 13 Astral tilbage og 4 TNT Lucky Blocks. Emil, du er lige dernede. Hvad så? Mikkel. Ja? Prøv at gribe den her pil her. Okay. Prøv at gribe den her. Mikkel, jeg dør. Dør du? Okay. Nå, jeg har 4 tilbage der med, og jeg skal sådan set bare åbne dem, og så se, hvad der bliver tættet. Den der kunne vi egentlig godt lige bytte ud der engang. Sådan der, fantastisk. Ui, okay. Nå, det var bare kyllinger. Det er da sødt. Så der. Et svær, som ikke er særlig godt. Det er et ødelagt svær. En masse træ. Ja, den dræberkanin, den der. Hvad laver du, Emil? Prøv at se de her kyllinger. Der er en derovre. Kabau. Er det sådan svært her? Nej, det er det ikke. Du skal ikke, Emil. Ellers så får du med den her.
Hov, ups, det... Ja. Ups, i dasse. Ups, hva? Ui, lækkert. Ui, Astral Boots. De er ikke dumme, da. Ui, awesome loot chest. Hvad er det? Det er da ikke dumt. Sådan der. Hvad fik vi der? Vi fik en lucky ting af dem der. Så vi så ikke fik noget ud af. Okay. 8 tilbage af dem her. Det fik jeg heller ikke noget. Hvad sker der, Emil? Aha! Jeg kunne have været død der, Emil. Det bliver hele tiden ved med at falde ned. Så der. Fint nok. Så skal jeg bare op igen. Så der. Hvad siger du? Oh, wow. Så der. Hvad er det der? Hvad var det der, Emil? Ej, hvad er det der? Ej, så bliver jeg ramt af poison. Nå, sådan der. Så forsvandt det igen. Mikkel? Ja? Hvad så, Emil? Hvad er det der? Oh, en kæmpe hakke. Det ser jo mega god ud, den der hakke, du har fået der. Så der, det der, der skal døren. Jeg har fået den her. Hvad har du fået? Nej, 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 nej. Okay, prøv at ramme mig. Okay, du må ikke smadre mit armor, Emil. Mit armor. Så er der væk med dig. Øj, en pladespiller. Og det der, det kunne man godt bruge. Sådan der, meget lækkert. Okay, jeg er faktisk, jeg er klar. Sådan siger jeg, jeg skal lige prøve at se. Jeg har fået en ekstra lucky block der. Den kan vi ikke rigtig bruge til noget, det der. En masse pile. Sådan der. Okay, Emil, er du klar til kamp? Jeg er nemlig helt klar. Er du ready? Eller hvad? Ja, helt bestemt. Er du det? Au, Emil. Emil, stop. Stop, stop, stop. Ellers så... Så får du med den her, Emil. Er du klar, Emil? Hvad? Er du klar? Er du ready? Ikke endnu. Okay. Okay, jeg er klar i hvert fald, så jeg står bare heromme ready. Det ser ret vildt ud, den her faktisk. Nå, Emil, er du ready? 2 sekunder. Den virker ikke, den der faldskærm, siger det bare. Emil, den virker ikke. Ja, du er klar, Mr. Stuntman. Jeg er klar. 3, 2, 1, go! Hvor var det, Emil? Du må have det. Bliver slet ikke ramt af nogle af de her laserskud? Jo, du dræbte mig næsten en gang, men jeg havde sådan en fe, der reddede mig. Ah. Sådan der. Så det vil sige, jeg vandt? Ja. Yes, det er så sjældent, jeg vinder i Lucky Block, og det skete i dag. Wow. Den er altså også vanvittig, den her. Hvad er det? Future Creeper Hunter Bow level 250, og så står der i parentes, at den er legendary. Hvad søren? Så der. Ej, men den er jo bare legendary, og så står den her en reload. For hvad er det, Emil?
Emil, den her, den skyder så hurtigt, jeg skal ikke engang, jeg kan bare holde den inde, så er det et maskingevær. Du kan ikke komme tæt på mig. I hvert fald så har en reload time på 0,05 sekund. Og en range damage på 31,25. Ja, yeah. Og så har han sådan noget punch 11 og sådan nogle sjove ting. Hvad laver du, Emil? Farvel, Emil. Ej, okay. Men i hvert fald, så vandt jeg den her. Det synes jeg... Emil? Det er lidt umuligt, det her, Emil. Ej, smadret jeg din chestplate. Jeg holder den ikke engang inden. Jeg kunne holde den inden og så lave sådan en spray. Og så jeg kan gøre sådan her, så kan du ikke engang komme tæt på mig. Hvis det er, jeg bare gør sådan her. Er du lige dernede? 360! Ned! Skyd! Oh. Nej! Så der. Okay, Emil, du er... Emil, ja. Du blev Lucky Block Master. Det er jeg! Og jeg er så glad. Ja, det er en god dag for mig i dag. Vi håber også, I har en god dag. I hvert fald håber vi, at I kunne lide den her video, og vil smide et like. Det kunne være så mega fedt. Og så husk nu at join Trier-familien. Det er ikke for sent. Er ikke rigtigt, Emil? Hvad? Var det en flue? Var det, er det... Er der en eller anden flue? Nå, der! Tænk nok lige, hvad dagen var det, der lige prikkede mig på skulderen der, var. Hvad dævler han dog? Altså, Emil. Ej, du ramte mig faktisk. Jeg har fået total... Åh! Godnat. Sådan der. I hvert fald, så husk at join Trier-familien. Hvis I gør det, så har I mulighed for at få et shoutout, ligesom den her person her. Og den måde, I subscriber på, det har bare ved at trykke på den røde abonner-knap og på klokken lige bagefter, og det kan du gøre inde på kanalen, for eksempel. Eller under videoen, eller sådan noget der. Ikke også, Emil? Emil, er du sådan helt død nu, eller hvad? Nej, hvad? Hvad? Ja, at man kan subscribe på den røde abonner-knap og på klokken. Yes. Yes, yes. Og så, jeg tror simpelthen, jeg har tæsket Emil så meget, at han er... Lidt væk. Men i hvert fald... Jeg er helt rundt på gulvet, Mikkel. Ja, ja, præcis. I hvert fald så kan I jo subscribe ved at trykke lige her også. Og så kan I se en af vores andre videoer, som er mega nice. Den kan I se ved at trykke lige her. Jamen, hvad har du gang i derovre? Jeg er i gang med at bygge tårn! Husk at være god med den. Vi ses alle sammen. Hej, hej!